der er der konfirmation her i byen. Det er faktisk min nabo, pige hernede, søde pige, som vi flager, og hele byen flager med flagallé. Og det ser flot ud på den blå himmel. Og så har jeg vasket gravstenen, som jeg fik overdraget, da vi flyttede herhen, fordi min tip-oldemor boede jo i Aftægtshuset. Og det her er Kirsten Marie Overgaard. Men man kan simpelthen bare ikke læse, hvad der står. Så nu prøver jeg lige at tegne det op. Jeg ved jo ikke, om det holder, men nu kan man i hvert fald se, at der står Kirsten. Og der er et kors. Og så det vi gør det også for det, fordi hun faktisk er i 1925, 25. juni, der døde hun. Det er jo så 100 år i år. Så vi vil finde ud af en eller anden, om vi skal fejre hende, eller hvad skal man sige, mindes hende, selvom vi ikke rigtig lige kendte hende. Men det er bare sjovt at tænke på, at hun har boet her, og ja, vi skal nok bare sidde og mindes hende sammen med familien.